Du blev kørelærer for at undervise, for at lære elever at køre sikkert og gøre dem klar til trafikken. For at være til stede i bilen, se udviklingen ske og gøre en forskel. Men hverdagen ser ofte anderledes ud. SMS'er og opkald. Hvornår var min prøve? Hvor skal vi mødes? Kan vi flytte min kørelektion? Og hvad tid var der teori? Små afbrydelser hele dagen. Og hver besked virker måske lille, men tilsammen fylder de. Det handler ikke kun om tid. Det handler om energi og om fokus, og om at kunne starte en lektion uden at være mentalt et andet sted. Når man hele tiden bliver afbrudt, forsvinder overblikket. Man tjekker beskeder mellem lektioner, retter tider og prøver at huske det hele. Og det tager fra undervisningen. Det mærker man. Man starter en lektion og skal finde fokus igen, efter at have svaret på beskeder mellem 2 elever. Det er de små ting. Det er små ting, men det påvirker rytmen i dagen. Forestil jer i stedet en hverdag, hvor systemet arbejder for jer. Hvor eleverne selv booker deres lektioner, og hvor kalenderen opdaterer sig automatisk. Hvor eleverne selv kan finde svar, så I ikke skal lede i sms'er. Det er det Go and Drive er bygget til. Booking, kalender, teori, modulplan samlet et sted. Eleverne booker selv, og de kan følge deres forløb. De ved hvor og hvornår de skal mødes. I kan se, hvor de er i forløbet, hvad der er gennemført og hvad der mangler. For jer betyder det mindre koordinering, langt færre sms'er og opkald i løbet af dagen, færre håndholdte rettelser og færre ting, der skal huskes. Det giver en hverdag, der hænger bedre sammen. Det giver en anden ro, ikke fordi der ikke er travlt, men fordi der er struktur. I ved, hvad der skal ske, eleverne ved, hvad der skal ske, og det gør en forskel. Elever i dag forventer digitale løsninger. De er vant til at kunne booke selv, se deres aftaler og have overblik på mobilen. Når de kan følge deres modulplan og deres lektioner, giver det dem et overblik. Og det gør hverdagen enklere for dem og for jer. Hos os handler det ikke kun om et system. Det handler om samarbejde. Vi ved, at ingen køreskoler er ens. Når I ringer, taler I med et menneske. Ikke et callcenter og ikke en AI-bot. Men nogen, der kender branchen og forstår jeres hverdag. Vi hjælper jer i gang, vi følger op, og vi er der, når I har brug for det. Go and Drive. Personlig support hele vejen.